Er du på udkig efter en dygtig maler til dit næste projekt? Så er du kommet til det rette sted. Når du skal vælge en maler, kan det være fristende at gå med det første tilbud. Men at indhente flere tilbud kan spare dig penge og give dig flere valgmuligheder. Inden du kontakter malere, er det vigtigt at have din opgave klar. Beskriv, hvad der skal males, og om der er særlige krav. Tag billeder af området, der skal males, så malerne kan se, hvad der skal gøres. Jo mere information du giver, desto mere præcise tilbud kan du få. For at få 3 gratis tilbud på din maleropgave anbefaler vi, at du besøger byggen.dk. Her kan du gennem vores partner modtage 3 uforpligtende tilbud og vælge det bedste til dit projekt. Når du modtager tilbudene, er det tid til at sammenligne dem. Se ikke kun på prisen, men også på, hvad der er inkluderet. Når du har valgt den maler, der passer bedst til dine behov, så sørg for at kommunikere klart. Del dine forventninger og vær åben for rådgivning. Et godt samarbejde sikrer et vellykket resultat. Gå ind på byggen.dk i dag for at få dine gratis tilbud og kom i gang med at forvandle dit hjem. Vi håber, du får succes med dit malerprojekt.